Nå, men altså, det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at der har været lidt kontrovers på vores Facebook-gruppe, da vi meldte ud, at vi fandt os nødsaget til at gøre det her til en børnefri forsamling. Men vi har fået noget feedback og bedt lidt over det, så lad mig sige det her. Vi elsker alle sammen børn her, og det er ikke et børnefrit hjem, vi har. Vi har besøg af børn, det er ingen problemer at have børn. Og vi har aldrig nogensinde haft besøg af uopdragende, super uvortes og små tornadobørn. Det har vi aldrig haft. Så børn er mere end velkomne. Og jeg kan også godt sige, at vi tager officielt vores erklæring om børnefri forsamling tilbage. Alle børn er velkomne her, forhåbentlig i følge med en forælder. Det var en lille joke, det ved jeg ikke, om der er nogen, der fatter. Men anyway. I den her forsamling, så er det jo en kristen forsamling. Det er ikke inviteret til kaffe eller aftensmad. Det er en lidt anden situation. Så vi bliver nødt til at tage det også lidt mere seriøst, så at vi alle sammen kan være her. I Bibelen, der står faktisk ikke ret meget i forbindelse med børn og menigheden. Ikke i hvert fald, vi har kunne finde frem, men vi må gå ud fra i hvert fald, at børn var til stede, fordi at der var ikke nogen børnekirke dengang, mig bekendt, og der var heller ikke sådan en separat pasningsordning og det ene og det andet. Børn blev nødt til at på en eller anden måde være med, fordi deres forældre skulle i synagogen, eller de skulle til kristen forsamling, så børnene blev nødvendigvis nødt til at komme med. I synagogen, der var det normalt, at det var mændene, der var fremme og tage imod læring, og kvinderne var tilbage og passe børnene. Indtil at de børn havde en alder, hvor de kunne begynde at forstå, hvad det var, der foregik. Og så kom de ligesom med op. Jeg undersøgte mig frem til, at det var meget normalt, at i 4-6 års alderen, der begyndte børn inden for jødedommen og fik lært Toraen fra sig allerede som 4-5-årige. 4-6 deriblandt. Og så nogle år efter, så begyndte de at lære nogle andre ting osv. Så små børn bagerst, når børn nåede en alder, kom de frem og deltog mere og mere i synagogen. Ikke også? Hvordan det lige nøjagtigt foregik i kristne menigheder, det står der ikke rigtig noget om. Ikke jeg har fundet frem til. Hvis der er nogen, der ved noget, skriv det i kommentarerne. Men vi ved, at de er til stede jo. Men der står i Nehemias bog 8:2, der står der, den første dag i den 7. måned kom præsten Esra med loven til forsamlingen. Mænd, kvinder og alle, der var i stand til at lytte, bedre oversat i King James, all that could hear with understanding, det vil sige alle, der kunne høre med forståelse, var samlet for at høre loven. Så ikke at jeg siger, at det er en begrænsning, men for at deltage, så er der i hvert fald en alder. Lytte med forståelse. Paulus han adresserer også børn i både Kolossenserne og Efeserbrevet. Der står blandt andet Kolossenserne 3:20. Børn, adlyd jeres forældre i alt, for sådan skal det være i Herren. Og i Efeserne står der 3:1-4. Børn, adlyd jeres forældre i Herren, for det er ret og rigtigt. Ær din far og din mor. Det er det første bud, der er knyttet et løfte til, for at det må gå dig godt, og du får et langt liv på jorden. Og fædre, gør ikke jeres børn vrede, men opdrag dem med Herrens tugt og formaning. Så Paulus i hans brev adresserer jo også direkte børn, der måtte være i menigheden. Så det var forventet selvfølgelig dengang, at børn var til stede, og det giver mening. Og i hvert fald i en alder, hvor de var i stand til at forstå, hvad der foregik. Så børn er naturligvis en del af forsamlingen. Men børn kan også støje, der kan være larm, der kan være forstyrrelser.
Men hey, det kan voksne også. Voksne kan også skabe forstyrrelse. Voksne kan også sidde til en forsamling og sidde og snakke ned i hjørnet, hvor de måske ikke burde, eller på anden vis fare rundt. Voksne kan også skabe forstyrrelse. Børn kan også skabe forstyrrelse. Men vi forventer det ikke nødvendigvis af voksne, men vi forventer det mere af børn. Der må vi forvente, der er lidt mere rumsteren, fordi de er trods alt børn. Og jo mindre lokale, jo mere forstyrrelse. At jo mindre det lokale er, jo mere vil en lille smule forstyrrelse fylde. Så naturligvis, uanset hvor rolige og stille børn de vil være, vil der altid være en lille smule rumsteren. Der vil være lidt ord. Og det vil være noget, vi alle sammen bliver nødt til at kunne rumme, at der er lidt. Vi har alle sammen brug for at kunne abstrahere fra små baggrundslyde osv., uden det slår os fuldstændig ud af kurs. Og det forstår jeg godt, kan og er en udfordring for nogen. Jeg tænker dog også, at det må være et mål for os alle sammen, hver især, at være fri og blive fri fra hvad end der begrænser os og holder os tilbage. Nogle ting forsvinder ved slibning, og for at blive slebet, så betyder det nødvendigvis, at man må udsættes for det, man bliver presset i, forhåbentlig i små mængder, så man kan blive bygget op til at tage mere og mere. Det er sådan, det er at blive slebet. Hvis du sætter en kniv til en slibesten, så ryger der altså metal af kniven for at gøre den skarp. Og det er ikke altid nødvendigvis behageligt, tænker jeg. Jeg tænker, hvis man satte sin finger på en slibesten, så gjorde det ondt. Så slibning er ikke altid nødvendigvis en mega behagelig ting, men det er noget, vi alle sammen bliver nødt til at gå igennem. Paulus siger i 1. Korinther 14:40, men alt skal gå sømmeligt og ordentligt til. Sammenhængen der er profeti og tungetal, alt skal gå sømmeligt og ordentligt til. Dog mener jeg, at det princip, det gælder generelt i forsamlingen. Og Paulus taler også omkring profeti og tungetal i forsamlingen, at det skal gå sømmeligt og ordentligt til. Jeg mener, at alting i forsamlingen skal gå sømmeligt og ordentligt til. Så det vil sige, det betyder også, at unødig støj og forstyrrende opførsel fra børn såvel som voksne skal holdes nede. Ikke? Fordi at alle skal kunne være der, det skal foregå sømmeligt og rummeligt. Paulus siger også i meget kontroversielle og, synes jeg nogle gange misforståede vers i 1. Korinther 14, 34-35. Lad jeres kvinder være stille i kirkerne, for det er ikke tilladt for dem at tale, men det er befalet af dem, at de er under lydighed, som også loven siger. Og hvis de vil lære noget, lad dem spørge deres ægtemænd derhjemme, for det er en skam for kvinden at tale i kirken. Og nu skal vi jo naturligvis ikke gå ind i en stor, lang teologisk debat om lige nøjagtigt, hvad det betyder. Og når man går på nettet og bare spørger internettet om, hvad det betyder, så får man ligesom i alle tilfælde en masse forskellige udlægninger af det. Men en ting, jeg i hvert fald er sikker, det er en af de ting, jeg tror, der er gældende her, det er, at rent historisk set var det hovedsageligt dengang mændene, der var uddannede. Kvinderne var ikke nødvendigvis. Og hvis de sidder der sammen med mændene, og under en forkyndelse stiller spørgsmål til manden, hey, hvad betyder det her? Kan du ikke forklare det der? Det er forstyrrende. Så derfor bliver de sagt, og her er der altså tale om mænd og koner, ikke kvinder generelt, vil jeg bare gerne lige. Ikke også? At hvis de vil, så spørger deres mand derhjemme. Jamen, hvorfor spørger deres mand derhjemme? Fordi at det er forstyrrende, at de spørger ham, når de er der. Så hvis det er forstyrrende, når kvinder spørger deres mænd, så vil sådan en slags ting være forstyrrende generelt. Ja. Og det element af forstyrrelse, at der bliver stillet spørgsmål under forkyndelse osv., det bliver her i rettesat. Så det betyder også samtidig, at der kan ikke bare foregå hvad som helst, når der er samling. Folk kan ikke bare rende rundt og skænke kaffe og sidde og sludre ned i hjørnet osv. Der er en tid og sted for det hele. Og når vi nu har samlinger, der skal foregå gudsrige ting, jamen så må det blive set med, og man må opføre sig med den pågældende respekt.
Og vi læser jo heller ikke nogen steder, jeg i hvert fald har fundet, at børn rendte rundt i synagogerne dengang og kravlede op begyndte at hive skriftruller ned fra reolerne, eller hive højpræsten i kjolen og sagde, hey, se, jeg har en tegning til dig. Det læser vi ikke noget om. Jeg går ud fra, at det ikke foregik, og hvis det var foregået, så foregik det én gang, og så var der kommet en stor irettesættelse. Så. Kvinder, ja, de er også velkomne. Børn er velkomne i menigheden. Og der vil være støj, men der er også en grænse for den støj og forstyrrelse. I hele det her polemik, der har været de sidste par dage, så blev vi stillet spørgsmålet, hvad vil Jesus gøre? Og det er et rigtig godt spørgsmål. Det var faktisk det bedste spørgsmål, vi kunne blive stillet. Det var, hvad vil Jesus gøre i en situation, hvor at vi har følsomme mennesker i menigheden, der er følsomme over for støj, vi har meget lidt plads, vi vil gerne rumme alle, hvordan kan alle få mest ud af det? Spørgsmålet er, hvad vil Jesus gøre? Og svaret er umiddelbart, tænker jeg, åbenlyst. Jesus vil ikke umiddelbart ekskludere nogen fra fællesskabet. Men vores udfordring er jo stadigvæk den samme. Vi har ikke lyst til at ekskludere nogen, men der vil stadigvæk være nogen, som er meget følsomme over for støj og forstyrrelser, som så ikke vil få noget, og i hvert fald ikke så meget ud af det, der ellers foregår, lovsang, bøn og forkyndelse. Og det er lidt det, vi er her for os. Hvis ikke faktisk, det er derfor, vi er her. Så hvordan vil Jesus håndtere den situation, når den udfordring jo stadigvæk er der? Og jeg vil sige, at Jesus han vil pålægge ansvaret, hvor det hører hjemme. Forsamlingen har brug for at blive slebet til at håndtere, at der er eventuelle forstyrrelser og bevægelse osv. fra børn. Vi har en lille hund, for eksempel. Hun kan engang imellem godt høre nogen 100 meter væk og kalde alarm, og pludselig fra 0 til 100, så hjælper hun over til døren. Og vi sidder alle sammen med hjertet op i panden, ikke også? Men det har vi ikke lige umiddelbart kunne forvente hende af med. Det må vi nødt til at acceptere, at sådan er det engang imellem. Esther kalder alarm. Derfor må vi også acceptere, at der er lidt forstyrrelse og bevægelse for børn. Der har vi som menighed brug for at blive slebet. Men forældre har også brug for at blive slebet. Og de har brug for at opdrage deres børn til at passe ind i fællesskabet. Og derved opdrage deres børn til at være så lidt støjende og forstyrrende som overhovedet muligt, som det passer til forsamlingen. Forstår I, hvad jeg mener? Så, ved nærmere eftertanke, så bliver det her faktisk en velsignelse forklædt, fordi at alle har nu mulighed for at blive slebet og vokse, og det er en god ting. Så svage kan blive stærkere, og børn kan blive opdraget i Herrens veje og lære at deltage med respekt for forsamlingen. Så hvad der først var en udfordring, det bliver nu win-win for alle. Halleluja. Det for mig, det lyder som Gud, der arbejder. Så der påhviler et ansvar både for forsamlingen, men helt sikkert også for forældrene til de børn, der måtte være her. Så, hvad er forældres opgave og ansvar så ved børn i forsamlingen? Der står i 5. Mosebog 6:4-7, hør Israel, Herren vor Gud, Herren er én. Derfor skal du elske Herren din Gud af hele dit hjerte, og hele din sjæl og af hele din styrke. Disse ord, som jeg i dag befaler dig, skal lægge dig på sinde, og du skal gentage dem for dine sønner. Du skal fremsige dem, både når du er hjemme, når du er ude, når du går i seng og når du står op. King James skriver det meget præcis ved at skrive, Thou shalt teach them
altså dine børn, diligently. Det vil sige, du skal lære dine børn Guds veje. Vi læste også før i Efeserne 6:4, hvor Paulus siger, du skal opdrage dine børn med Herrens tugt og formaning. Der står også i Ordsprogenes bog 22:6, tilskynd drengen til at følge den vej, han skal gå. Selv når han bliver gammel, vil han ikke vige fra den. I King James står der, train up a child. Lær ham. Træn ham. Så det ord for tilskynd eller train, det er hebraisk ord chanak, mener jeg, som betyder at træne eller lægge disciplin. Det er forældrenes opgave, træne, opdrage, disciplinere deres børn. I Herrens veje og i ordet. Og det giver jo selvfølgelig mening, at opdragelse af børn, ikke bare i normale situationer, ikke også i normale sammenhæng, når man er ude, når man er inde, whatever, at det påfalder naturligvis forældrene, men det betyder også, at det påfalder forældrene at opdrage børn i Guds veje. Og der er 3 situationer i fællesskabet her, hvor der er ekstra ansvar pålagt forældrene. Og det er et under lovsang, under bøn og under forkyndelse. Der har forældrene et ansvar, rent bibelsk, i at gøre disciple og disciplegøre deres børn. Og det gør de blandt andet, det er bare idéer. De lærer børnene at være en del af fællesskabet ved for eksempel, at når der er lovsang, at forældrene synger med eller gør en indsats i at synge med, at de inddrager børnene, tager dem på armen eller rejser, så nu skal vi synge for Herren, nu skal vi prise ham, ikke også? Forsøger at lære teksten eller lære børnene teksten, så de også deltager i at prise Herren. Lærer, at nu priser vi Herren med sang og musik, og det er en god ting. Under bøn er det en oplagt mulighed for forældrene at disciplegøre deres børn i at lære at bede. At nu skal vi altså tale med far i himlen. Det er det, vi gør nu. Nu skal vi ikke male eller lægge puslespil. Nu skal vi snakke med vores far i himlen. Og lære deres børn at bede. Og der kan man godt sidde stille og roligt, vil jeg mene, nede bagved, og bede en stille bøn. Jeg kunne forestille mig, at der er jo ikke noget mere hjertesvarmende, end at høre en Birte 4-5-årig bede til Gud. Og bare tak for farveblyanterne. Ikke også? Nej, ikke også? Men det er discipleskab. Og så skal børn lære at respektere, når der er forkyndelse. Også selvom det, der bliver sagt, det forstår de ikke noget af. Det er slet ikke pointen for børn. De skal lære, at nu er der forkyndelse. Nu hører vi efter. Det er vigtigt. Guds ord bliver læst op eller udlagt. Så nu skal far eller mor altså høre efter. Nu er det lille stemmen. Nu skal vi ikke rende rundt. Nu skal vi ikke sådan noget anderledes. Og forældrene må derved lede per eksempel. At de må, hvis forældre ikke udviser interesse eller respekt, så vil børnene heller ikke gøre det. For de spejler sig i deres forældre. Er der nogle forældre her, der kan sige amen til det? Amen. Tak. Så hvis forældrene udviser respekt, vil børnene også lære at gøre det. Så når Guds ord bliver forkyndt, så kræver det en form for respekt. Ja. Og hvis børnene så ikke kan sidde stille, fordi at, hey, børn er børn, og jeg ved ikke, om jeg er kendt endnu, men jeg vil blive kendt for at ikke tale i 30 minutter, men nok mere 3 kvarter til 1 time og 20, ikke? Og det forstår jeg godt, det kan være lidt prøvende for alt efter, hvor stor sådan et barn er. Men de rammer, vi har her, så er der kun én vej. Hvis børnene ikke længere kan sidde stille, hvilket er naturligt, det er desværre at forlade og gå på legepladsen. Fordi det er vigtigt, forkyndelsen foregår uforstyrret. Det er også derfor, kvinder ikke skal stille spørgsmål til deres mænd under forkyndelse, for det forstyrrer. Og det er helt fantastisk, det her. Fordi det, som jeg ser, det er faktisk den bibelske metode.
Det er faktisk det, der gør det mest bibelsk. Fordi dengang, der kunne du ikke bare parkere dine børn inde i rummet ved siden af, så de kunne opføre sig, som de ville. Børn blev nødt til at blive opdraget. Børn blev nødt til at blive disciplegjort, til at passe ind i fællesskabet. Så at børn sidder nede bagved under hele forkyndelsen og skriger og skråler uden de selv har selverkendelse nok til at sige, at det her det er ikke godt nok, der er andre end mig i lokalet. Og at nogen ikke tager autoriteten og beder dem stille og roligt om, at det er forstyrrende. Ikke også? Det tror jeg, vi skal væk fra. Det bliver vi i hvert fald nødt til at gå væk fra her, for vi har omkring 20 kvadratmeter, og der vil ikke være plads til de ting, så hvis alle skal være her, så hvis noget bliver for støjende, så har vi desværre kun udenfor at tilbyde. Så det bibelske bliver, at børn bliver disciplet i fællesskabet. Og det er fantastisk. Så alle vinder. Halleluja. Tænk en gang, at sådan en lille kontrovers her, det kunne ende med at blive til en potentiel mega gevinst og velsignelse for alle parter. Dog vil jeg lige sige, at det kræver selvfølgelig, at man er villig til det. Ikke også? Så hvis man kommer her med børn, og man er velkommen, understreger jeg lige igen, til at komme her med børn, så forventer vi det her af forældrene. For at vi alle sammen kan være her. Og så til allersidst. Så blev der brugt i vores lille kontrovers derinde i vores Facebook-gruppe. Nu afholder I nogen fra at komme til Jesus, eller afholder børn fra at komme til Jesus. Brugt som, vil jeg mene, ganske egentlig fordømmende, og også taget en lille smule ud af sammenhæng. Brugt som en anklage og fordømmelse. Men nu vil jeg gerne lige sige her. Det påvirker ikke alene menigheden, at nogen kommer til Jesus. Og slet ikke børn. Påhviler. Tak. Det påhviler ikke alene menigheden, at nogen kommer til Jesus. Og slet ikke dine børn, hvis du er kristne forældre og har børn. Så er det dit ansvar, at børn kommer til Jesus. Det er dit ansvar at lære børnene op i Guds veje, i hans ord, rigtigt og forkert, som vi lige har været inde på. Det er ikke mit ansvar, det er ikke forsamlingens ansvar, det er dit ansvar som forældre. Du har dine børn 6,99975 dage om ugen til at lede dit barn til Jesus og lære dem op. Det ansvar påfalder aldrig menigheden. Lige så lidt som det påfalder menigheden, at du læser i din bibel derhjemme. Hvis det eneste tidspunkt, du hører Bibelen læst op, det er om søndagen, så er det i hvert fald ikke forsamlingen, der er et problem. Det vil være dit problem. Og det samme gælder for børn. Så det skal slet ikke pålægges menigheden og afholde nogen fra. Det er jo ikke fordi, at hvis der stod et barn udenfor og spurgte, hey, må jeg komme ind og høre om Jesus, vi så ville sige, nej, gå med dig. Vel? Men sådan kommer det til at lyde, når man bruger det som sådan en anklage. Nu afholder du nogen fra at komme til Jesus. Nej, det gør vi ikke. Enhver, der vil høre om Jesus, er mere end velkommen. Så. Det er sådan, vi bliver nødt til at køre det her. Vi som menighed skal nok tage et ansvar i at lære at håndtere små forstyrrelser osv. inden for de rimelighedens grænser. Vi har 20 kvadratmeter. Men forældre har også et ansvar om at lære deres børn at holde det dernede, hvor vi alle sammen kan være her. Og de har også et ansvar i jævnfør Bibelen, ikke jævnfør mig, til at disciplegøre deres børn og lære dem op i Guds veje og hans ord, hvilket sådan en forsamling som det her må være en oplagt chance for. Fordi vi har ikke en børnekirke, vi har ikke en kælder, vi har ikke et lydisoleret glasbur, vi kan putte de der børn ind i. Hvilket heller ikke er mening, og slet ikke bibelsk, hvis vi skal holde os til Bibelen. Så, det er sådan, det kommer til at foregå her. Kom og vær med. Så, kære far i himlen,
Jeg takker dig bare og priser dig. Jeg beder til, at de her ord og det, der er blevet sagt her nu, det må lande som opmuntring og velsignelse der, hvor det skal lande. Og jeg beder også, at det må lande som formaning og irettesættelse der, hvor det skal lande. Og jeg takker også bare for hele det her, at vi er blevet irettesat, at vi har lært noget, og jeg håber, at vi alle kommer til at lære noget af det her, bliver slebet og vokser, bliver stærkere i tro og nærmer os dig mere, bliver mere og mere bibelske, følger dig mere og mere, på alle fronter. Jeg takker dig for, at du giver os den her mulighed. Og beder bare, at du vil velsigne alle, der hører det her, og alle, der er til stede her i lokalet. I Jesus Kristus navn. Amen.